for blomster nu, eller hvad? Nej, det er røde blomster. Ild. Ja, ild. Du skal finde ild, og så vil jeg tjøre resten af dagen. Jamen, ild. Hvad er det? Åh, lad os være kostbar. Måske så ved han det ikke. Selvfølgelig ved han det. Du skal fortælle mig det. Jeg vil vide, du er der, jeg skal jungle VIP. Det er smagt af stor. Jeg bor og bor. Vel har det nogen værdi? For hun er været menneske Mowgli. En rigtigt menneske, ja. Ja, lige præcis en menneske, ja. Med en rigtig menneske forstand. Oh, Ubi-Doo. En menneske ligesom du. Og samme sprog som du. Og går som du. Sunny.